Det er meget på det. Ja. Der bor derude. Det er sort-hvid. Ja. Det er jo ikke noget skid, det her. Vi prøver at lave spotlight, så det bliver rigtig godt. Okay. Har de ikke sådan en rigtig skarp lys eller sådan noget? Ja, også noget. Det er meget mørkt. Det er utroligt mørkt. Man kan ikke se hans ansigt overhovedet. Man kan bare se det. Det er så meget bedre. Det er meget bedre. Lad mig se, Vincent, hvor meget du kan prøve. Jeg ryster lidt på hånden, men sådan lidt. Dejligt. Fuck, hvor ligner nogle aber, ikke? Kan man zoome på den her sådan? Man kan godt, hvis du zoomer helt ind på ordet der. På en plus. Nu kommer min finger ind foran. Ja. Nu bliver det godt nok toget. Det er du igen. Så er det. Så var jeg lige god til i år. Ole? Abe? Nå, du må jo bare stå de dage, hvor hun ikke var med. Og det har jeg alle dage. Nå, okay. Fuck. Ja, så er vi klar. Skål! Ja. 18 liter popcorn. Kan man godt dø af for mange popcorn? Eventuelt med for bare meget. Der er jo rigeligt her, hvis det er, I skulle slippe op. Vi skal sidde med bussen der. Ja. Sådan. 23. december. Video eftermiddag, hvad kalder man det her? Helvede er der i den her. Ja, sådan. Helvede. Det er muligt, det her. Som I kan se, så... Det kan så ses, at popcorn det er det store hit. Igen i år. Nej, velkommen, mand. Ja, det er sådan, folk har været hen og spørge af. Det er lidt varm popcorn. Jeg har en god plads. Nej, det er færdigt først. Ja, jeg filmer det. Det bliver fandme en lang film, det gør. Jeg har været 3 minutter. Jeg vil gætte på 2 timer. Det går godt. Skål! Skål! Hvor du ulækker! Det kan man ikke sige. Jeg har aldrig faldet den af dig. Ja, det tror jeg nok. Det er dig, Ole. Den er på et slagtespil første år. Og den, der rækker til sidst, og tak. Så er den, der spiser hurtigst, der vinder. Ja, der er en sejr. Ej, snyd! Hvad fanden laver du? Jamen, hvis du først skulle holde på en, Kom ikke. Du prøver igen i, at du fik 10 igen, du. Hvor mange liter er de siger, der er i den der? 18. 18. Det kan godt være, de siger 18 liter, men i hvert fald de 5 af dem, de ryger ved siden af. Så er det alt skrevet med 18 liter. er det her? Har jeg ikke mest, eller har jeg lyst? Jamen så, jeg ved det bare ikke. Ryste på os blandt dem lidt eller andet. Inden mig, vent, der er mest. Altså, vi har fået 5 minutter efter. Jeg tror faktisk, at der er flest Ole til. Så der er flest. Jamen, der står jo også i din, det der mindebog der, at du spiser der stor stærk. Altså, 5 minutter siden, der fik vi 18 liter hver. Ja, det er ret ulækkert. Nej. Nej. Det gjorde vi. Ja, 18 liter hver, 5 minutter siden. 9 liter, tror jeg. Nej. Vi fik 18 liter hver. Ja. 5 minutter siden. Og der skal en masse øl til at skylle det ned. 18 liter hver. Ja. Gå. Jeg kan ikke Det var 9 liter. Jeg skåler med. 18 liter. 18 liter hver. Ikke også. Nå, skål. Jeg har en øl til det her. Vi giver op. Okay, er der nogen grund til at fortsætte filmen? Så? Ja.
Ja, for Henrik han er stadig på. Okay, jeg også. Okay, det slutter af med Vincent, det er sådan, det ser ud, når man er færdig med det. Når man er død af popcorn. Ej, hen. Op. På jakken. Jeg er klar. Ej, nu er det fandme guldlag. Henrik han er stadig kæmpende. Har du det godt, Vincent? Ej, du brækker dig ikke. Du brækker dig. Hvor du kommer sådan noget brummer og sådan noget. Stopper. Jeg har